Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne taske fra Belzac Metropol. Her vil jeg en rigtig flot lys skindtaske. Den er simpelthen så dejlig blød i skinnet. Meget god anvendelig taske, der er masser af rum i den. Hvis vi starter her foran, så har vi tre lynlåsrum. Og læg lige mærke til gode detaljer med det mørkebrune skind, der sidder rundt på tasken, for lige at give et lille spil. Bagpå har vi også en lynlåslomme, ret stor, fylder hele bunden hernede. For at komme ind i tasken, åbner vi med lynlås. Hvis vi kigger ned i det, kan vi se et rigtig, rigtig flot retromønstret for. Det er altid rart at have et andet for end sort i sin taske, fordi så er det lidt nemmere at finde sine ting, så det ikke er helt mørkt. Her foran har vi to rum til mobiler, eller hvad man lige ellers lige skal have ved hånden. På bagsiden er der også en lynlåslomme til det allervigtigste. Tasken her er lidt flad i modellen, så den hænger rigtig godt flot ned på hoften, så den ikke fylder for meget og bliver alt for bred. Der er en lang regulerbar skulderrem, så man kan tage den over hovedet og have hænderne fri. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.